På HHX og HTX får dine drømme om en forretning vinger. Har du en forretningsidé, men ved ikke, hvor du skal starte? Bizhub er dit springbræt. Her bringer vi dine idéer til live med ekspertise inden for virksomhedsøkonomi, marketing og design. Vores dedikerede undervisere er her for at guide dig fra skitser til strategier. Uanset om du vil skabe en startup eller blot pitche en forretningsidé, er støtten her. Altså, vi startede i Bizhub med en idé, og så tog vejlederne og hjalp os med blandt andet marketing og strategi og skabte den her idé til live. Det vores vejledere har været gode til, er at hjælpe os med at sætte operationelle mål og hjælpe os med at nå i mål med dem. Og de har også været gode til ting som hjemmeside og økonomi. Se, hvad tidligere elever har opnået, og forestil dig, hvad du kan gøre. Din rejse fra idé til virkelighed starter her. Lad Bizhub hjælpe dig på vejen. Tilmeld dig nu og gør din forretningsdrøm til virkelighed på HHX og HTX.